It's all I wanna do. Hej alle sammen, og velkommen til Five Nights at Freddy's med mig. Yeah! Nå, men det er Niklas, der sidder og spiller noget Five Nights at Freddy's. Jeg vil skide mine bukser. Jeg havde sådan noget her. Men Også glemmer nogen at kalde sådan noget her. lad os tage at starte. Det er de jo eller? Jeg har ikke lyst til det her. Det er noget, det er du selv. Jeg har også ikke. Nå. Jo, så, det er først. Ja, hvad går det ud på? Jeg har jo ikke spillet det før. Har du set det før? Nej, aldrig. Du skal lukke. Jeg ved, man kan lukke en dør, og så kan man sætte lys. Ja, og så skal du flytte dernede, det kamera, skal kigge på. Hello? I wanted to record a message. Hold din kæft. Det gør jeg sikkert. Og jeg gider ikke det her. Du har selv sagt ja. Det har fandme heller ikke gjort med god vilje. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte, da jeg sagde ja. Hallo. Jeg gider ikke det her. Nej, Du har selv sagt jo. nej, jeg vil ikke. Hvis jeg dør, så gider jeg ikke spille det med. Spiller du fra? Ja. Åh, Skal du nødt til? åh. Der kommer det første, det er kun første vers, ja. Gå af. Ja, altså, så er det kameraet. Ej, det synes jeg ikke, der er. Jeg kan bare høre på den, overhovedet ikke på den. Spil det. Ej, det gør jeg godt nok. Jeg begynder at svide i mine hænder og alt muligt nu. Hvordan er det, jeg skal overleve? Der er nogen, der snakker, Ralle. Der er nogen, der siger døbe. Og for ude. Jeg har fucking lyst til at have det her headset på. Nej, det gør du ikke. Jo. Du skal have det på. Nej, Ralle, jeg er allerede ved at skide i mine bukser. Ralle, jeg er ved at skide i mine bukser i forvejen. Du beholder det på. Du skal spille det ene spil der. Ja. Mine briller, de prutter med dit headset. Det er forfærdeligt det her. Jeg synes, at jeg selv havde det. Jeg er fucking ved at skide i mine bukser, ja. Du hørte det var en båd. Jeg kan ikke engang lyst til at kigge på de kameraer der. Du hører så ikke. Nej. Kommer den. Ah, nej. Så kommer den. Bare lidt op i ansigtet. Ja, det er også fint nok. Hvad det er? Nej, Ralle. Så skal du også blive bedre til spil der. Hvad? Du skal blive bedre til spil der. Nu gik den selv ud af kameraet, så jeg gjorde jeg det selv. Okay. Nej, det kan godt være. Okay, det er fucking lige meget. Ralle, jeg vil skide mine bukser. Jeg skal altså, Ralle, når jeg dør, så er jeg død. Ja. Ja, det tror jeg fandme, jeg gør. Og det er lige 2 sekunder. 1C.
Ralle, jeg har seriøst ved at skide med fucking bukser. Det kan godt være. Nå kæft, jeg er ved at skide med bukser. Vil du ikke prøve bagefter? Okay. Hvad? Ej, han er ulækker. Nej, Ralle, det kan jeg ikke. Det vil jeg ærligt sige, det kan jeg ikke. Ralle, nu er der musik. Nu er der musik. Ja. Ralle. Hvad er det for noget musik? Jeg får ny strøm, ikke? Når det er. Han er ulækker. Ralle. Det er fandme ikke dejligt. Ej, Ralle. Luk døren. Ralle, jeg vil skide. Okay, han er der. Skal jeg så åbne dem her? Ralle. Tjek dørene. Oj! Nej, din kamera er lidt Ralle. Hvor er der skyer han, når der? Ej, han er ulækker. Og det er så. Og det er jeg vil skide med bukser seriøst. Nej, kan 2 A. Hvor? Kan 2 A. Fucking ligeglad, Ralle. Nej, der. Ham der er fucking væk igen. Den er i højre gang. Lukker jeg mig så den. Og vælger ikke mere. Får alt for meget strøm, Ralle. Jeg ved det. Han står lige der. Nu vil jeg fandme ikke mere. Du er 5% strøm tilbage, dude. Jeg er ligeglad nu. Ralle. Du vandt ikke. Du er klar først nat. Fucking pis. Du er klar først nat. Fucking pis. Lortespil. Du kan bare dø lidt hurtigere. Nej. Ralle, prøv. Jeg sveder i mine fucking fingre. Jeg er ligeglad. What the fuck? 249. Shit. Er der kun 2? 3? Nej.
var allerede en dyd, Ralle. Ralle! Der er en, der er væk. Der er en allerede der. Ej, er det ulækker? Vi skal kigge på andre gange. Bare Fuck, det er ulækkert. Ej, Ralle. du skal spille færdig. Ralle. Det er en del af aftalen. Det går, hvor man er væk. Det kan godt være. Det kan ikke gå så meget ved. Hvor er han henne? I don't know. Jeg prøver at kigge på Camp 2A. Der var det lidt løst, den her. Der står. Nej, der står allerede en. Bare. Hvor skal jeg lukke af hen? Er det ikke? Er det ikke? Jo, han står lige der. Jo, venstre der. Er det venstre der? Ja, det er færdigt. Det er færdigt. Jo. Det er skarpt. Ej, nu har han med den ene fandme også væk. Ej. Ralle. Jeg vil skide mine bukser igen. Fuck lige meget, Ralle. Ja, kan du se, at jeg klarede den før? Ja. Med sådan en strøm. Der er en der. Han er lavet. Okay, han er tæt på. Han er meget tæt på. Så du skal have med Camp 7 også. Der var se. Her. Jeg håber, at man kan høre mig ordentligt. Nå, han er der stadig godt. Okay, ja. Nu laver de fucking lyd igen, Ralle. Ham der, han er virkelig varm med det der. Det er ham, der løber ind og skriger ind i hovedet. Jeg kan ikke lide den der lille en der. Stå. Den er væk, Ralle. Der er en meget tæt ved højre. Jeg kan høre lyden, når jeg går ind i kameraet derovre. Det er lidt tæt på, tror jeg. Ralle, jeg har lyst til bare at lukke mine øjne, eller må du ud? Ja, jeg hader ham der. Ralle. Snart jeg dør. Ja, jeg kan ikke lige spille det spil. Hvor er ham der bjørnen henne? Men det er ham der den lille af der. Hvor fanden stod han den?
Piffuglerne kommer herover lige nu. Der er kommet noget frem mod skærmen, Rolle. Det ser lyde, Rolle. Hvad står lige der? Bam, han er mand. Rolle, jeg er jo død nu. Ude klamme dyr. Nej, du tager det på. Nu. Jo, gør. Ralle. Ralle. Ja. Sker der sådan noget? Ralle, det her det er fint. Tak fordi I så med ved mig.